Kig på mig, ja. Så kig til siden rundt i hovedet på dig. Altså. Kig på mig, ja. Så kig til siden rundt i hovedet på dig. Altså. Kig på mig, ja. Så kig til siden rundt i hovedet på dig. Altså. Kig på mig, ja. Så kig til siden rundt i hovedet på dig. Altså. Kig på mig, ja. Så kig til siden rundt i hovedet på dig. Altså. Kig på mig, ja. Så kig til siden rundt i hovedet på dig. Altså. Kig på mig, ja. Så kig til siden rundt i hovedet på dig. Altså. Kig på mig, ja. Så kig til siden rundt i hovedet på dig. Altså.